Faxa. Damn good beer. Libresklip er tyndt. Invisible er ekstra tyndt. De har begge vinger, der beskytter dine trusser, så du kan føle dig helt sikker. Libres. Helt naturligt. Ja, stik i vej. Mellem måltiderne skal børnene have noget, der ikke ligger for tungt. Kindermælkesnitte, lavet af hvedemel, æg, smør, sukker, honning og frem for alt sød mælk. Kindermælkesnitte er den lille, lette og righoldige mælkebid, som børnene elsker. Find den på kø ved siden af mælken. Nummer 9. Ja, hvad skulle det være? Jeg skulle have noget til hudpleje. Creme. Lotion. Cosmea. Pleje din krop med Cosmea. Pleje dine børn med Cosmea. Pleje din mand med Cosmea. Cosmea er skønhedslogik. Det er godt for huden, det er sundt for håret. Og giver liv til din arm og dit lår. Nå. Pleje din krop med Cosmea. Cosmea er skønhedslogik. Tag ikke fejl af trægulve. Der er Junkers Massiv og de andre typer. Laminat er trygt mønster limet på plade. Lamel er tynd træ limet på træ eller spånplade. Junkers Massive Parketgulve er det samme træ gennem hele gulvet. Junkers Massive Parketgulve. Træ for livet. Café Noir. Kaffen til alle livets stjernestunder. TV6 i efteråret. En eksplosion af mange gode programmer. Hvad med engelske prisbelønnede serier? Dr. Ruth. Engagerende dokumentarprogrammer. Rikke Læg. Verdens kvinder. Modeplaneten. Og naturligvis en mængde gode spillefilm. Efteråret bliver noget at se frem til. Velkommen på TV6. Richard Gere. I hope you appreciate the zen aspects of what I'm about to do. Please! En anderledes drømme. Get out of the car. Move it! I can't get out! It's over. Hans partner bliver myrdet. Looking for the bastard that gutted my partner. You've just made a very big mistake. You shoot, they'll kill you. I don't give a shit about dying. Uden hæmninger præsenterer sig Dime søndag kl. 21 på TV3. En trier sol og drama på stranden i Californien. Livredderne i Baywatch er altid parate til at rykke ud. Følg en af verdens mest populære serier, Baywatch, her på TV3. Og nu har du selv chancen for at få en rolle i serien. Se hvordan i denne måneds udgave af Mix. TV3 og XL Ice Cream præsenterer Baywatch mandag kl. 20. Robert De Niro og Robin Williams i Livet længe leve. When you say people, you mean living people? I'm Dr. Sayers. How are you today? I'm fine, thank you. What I believe. These people are alive inside. Dr. Sayer? It's a fucking miracle. Mm-hmm.
You didn't wake a thing, you woke a person. Livet længe leve. I am a person. Mandag 20:55 på TV3.